Så velkommen til den her specielle udsendelse, hvad jeg siger. Velkommen til. Vi prøver noget nyt i dag. Vi prøver noget Tekkit Light. Og jeg håber ikke, det lagger for meget. Jeg tror, det gør det. Jeg har ikke super internet. Men lad os prøve. Og hvis der er lidt larm i baggrunden, så er det min ventilator. Men jeg håber sgu ikke, det lagger for meget, så lad os da gå i gang. Stille og roligt. Jeg havde en verden tidligere, men jeg tror, jeg vil prøve at lave en ny. Vi kalder den bare Chris. Så siger vi... Jungle. Jo, lad os da. Jo, vi tager os, det var noget stop. Nå, done, vi kører. Lad os prøve, og ja, jeg ved sgu ikke om, hvor hurtigt det her går. Det plejer at være lidt laggy, men jeg ved det ikke. Men ellers så, ja, håber I nyder sommeren derude. Sådan lidt af verden, jeg skal, jeg ved ikke, hvor højt jeg skal snakke. Jeg kører bare lige, det bliver ikke så langt. Jeg kan bare lige snart prøve noget, fordi jeg skal lige prøve, om det er, om det er noget, jeg vil fortsætte med, og ja, hvad jeg vil gøre her. Så ja, men jeg håber det. Jeg håber, den gider at være bange for, at det lager, men ja, det ved jeg sgu ikke, hvad fanden vi gør ved det. Altså, sorry, undskyld, det lækker, men altså, ja. Nå, lad os se, hvor sådan vi er spawnet herinde. Vi er spawnet i en skov. Okay, wait, jeg prøver lige at lade ud hurtigt. Så lad os lige prøve at logge ind igen. Så kan vi lige se, om det hjælper. Jeg ved det jo ikke. Måske, jeg ved det ikke. Nå. Lad os prøve at køre, og så ser vi, hvad der sker. Jeg håber, at lyden er okay. Hvad er det, en bonuskist? Åh nej, det er en ø, vi er spawnet på. Åh, jeg hvad der er i stenøkser, træ og noget mere træ og en stone pickaxe og rød og en tree tag. Den ligger vi lige til siden, den skal vi bruge senere. Så, sorry hvis jeg ikke siger så meget. Jeg er lidt ny, jeg skal lige lære at kende. Men jeg skruer lige lidt ned på lyden her. Wait, musikken slukker vi for. Så prøver vi at finde videre.
Nå, så vi skal have en båd. Men vi skal også lige have noget træ. Getting wood. Good nice. Der er træ. Og jeg tror også, vi skal bygge en båd. Lad os lige få lavet en crafting table. Så er der tre. Og sammen. Den her. No. Det er fordi jeg tænker det lækker. Det er det for dig. Nå, jeg tror, at det var det, jeg gider at spille mere. Det, okay, I har set mest lagget Minecraft ever. Vi ses.